Lad os prøve at se nærmere på den her anden ordens ikke homogene differentialligning med konstante koefficienter herovre. Så vi har en anden ordens differentialligning herovre med, egentlig vi kan lige skrive et tal på herovre, hvis man gerne vil vide, hvad der præcis der bliver ganget på, y dobbeltmærke og y mærke, men som også er lige med en, altså hvor venstre siden skal være lige med 4 gange x, når vi så finder en løsning. Og det skal vi løse i to skridt, til dels med at finde en homogen løsning. Og det starter vi med. Og for at finde den, så skal vi opstille karakterligningen, eller hjælpeligningen for den homogene differentialligning, så vi glemmer lige højre siden. Så det er noget med, at vi har et tal her, der bliver til 1 gange r i anden, plus 1 gange r minus 2, det skal være lige med 0. Og skal vi løse den her ligning, så kræver det, at r er lige med, så har vi den, der står foran r her, det er b, det er så noget med minus b, altså minus 1, plus minus kvadratroden af b, så 1 i anden, minus 4 gange, og så det, der står foran den her, gange c'et herovre, altså den sidste konstant, altså minus 2. Sådan der. Og det hele skal så deles med 2 gange a, som var 1. Så nu skal vi lige have løst, eller reduceret det her udtryk. Minus 1 plus minus kvadratroden af, så har vi 1 minus 4, eller minus 4 gange minus 2. Så minus 4 gange minus 2, det er plus 8. Så alt i alt giver det 9. Det hele bliver så delt med 2. Så vi får minus 1 plus minus 3 delt med 2. Det vil sige, at r, hvis vi tager det her tilfælde, hvor vi siger minus, så er minus 1 minus 3, det giver minus 4 delt med 2. Så r kan være lige med minus 2, vi kalder den r1. Og vi har r2, der lægger vi så til, så er vi minus 1 plus 3, det giver plus 2 delt med 2. Så der har vi et tal her. Så det er de to rødder, vi har til den homogene løsning, eller til karakterligningen, og det betyder, at vi kan opskrive vores homogene løsning, altså yh af x, til at være en eller anden konstant, vi ikke kan sige noget om endnu. Den bliver bestemt ud fra begyndelsesbetingelser, hvis vi får det at vide. Gange med e opløftet minus 2 gange x, og minus 2, det var heroppe fra r1, plus en anden konstant, b gange med e opløftet 1, gange x, så nu har vi hele vores homogene løsning, der er givet her. Så ud over den homogene løsning, så skal vi også have fundet dem, vi kalder en partikulær løsning. Og der vil jeg lige have taget den her med ned. Sådan der. Så det bliver det næste skridt. Find en partikulær løsning. Og det vi starter med at lægge mærke til, det er at sige, jamen, hvordan ser den her ikke homogene del af ligningen ud, altså højre siden. Og den hedder 4x, og det genkender jeg som polynomie. Det betyder, at jeg kan gætte på, at min partikulære løsning yp, det er også et polynomie af samme grad eller lavere end det, der står herovre. Så jeg finder på et polynomie, der hedder en konstant c gange x, plus en anden konstant d. Så har jeg ikke lagt nogen antagelser ned om præcis, hvad det er for et polynomium, jeg leder efter. Jeg ved bare, at det er noget stil med et polynomium, og så kan jeg prøve at sætte det ind i ligningen herop og se, jamen hvad er det, vi skal have frem. Så inden jeg kan indsætte det her i ligningen, så skal jeg også lige have fundet den første afledte, yp mærke, hvor jeg så differentierer det her udtryk. C gange x, det bliver til c, d differentieret, det bliver til 0. Og i dobbeltmærke, eller yp dobbeltmærke, det giver 0, så den er dejlig let at indsætte. Så nu har jeg de her tre udtryk, jeg skal indsætte i min differentialligning, og så skal jeg finde ud af, hvilke værdier af c og d gør, at ligningen kommer til at gå op. Så lad os prøve at sætte det her ind, så vi har 1 gange 0
plus 1 gange med, så havde vi et c her, minus 2 gange med, så havde vi c gange x plus d, og det skal så være lige med 4x. Og så kan vi regne det her igennem og se, jamen hvad står der tilbage? 1 gange 0, det giver 0. 1 gange c, det bliver bare c. Så har vi minus 2. Minus 2 gange... Minus 2 gange c gange x. Og vi har minus 2 gange d. Skal være lige med 4x. Og så skal vi se, om vi kan finde ud af, jamen, hvad skal c være, hvad skal d være. Det kan man gøre på forskellige vis. I det her tilfælde kan jeg se det ene sted, der står x herovre på venstre siden. Det er den her minus 2 gange c gange x, og det skal være lig med 4x. Altså har jeg en ligning, der hedder, at 4 skal være lig med minus 2 gange c. Ud fra det kan jeg så finde ud af, at c det må have en værdi på minus 2. Så langt, så godt. Jeg har også en anden ligning, der hedder, at vi har c minus 2 gange d, og det skal være lige med 0. Og hvis jeg indsætter c lige minus 2 herover, så har jeg minus 2 minus 2 gange d, at det skal være lige med 0. Og hvis det skal gå op, så skal det have en værdi på minus 1. Så langt, så godt. Så nu har jeg fundet ud af, at min partikulære løsning, altså yp af x, som jeg havde gættet på, havde den her form med c gange x plus d. Det skal være minus 2 gange x minus 1. Så det er min partikulære løsning til det her. Godt. Og så for at finde den samlede løsning, så skal jeg lægge de her to løsninger sammen. Så altså min samlede løsning y af x, det er lige med den homogene løsning yh til x plus den partikulære løsning yp til x. Så lad os lige se, hvad vi har fået fat i heroppe fra. Vi havde den homogene løsning heroppe. Jeg har lige fået noget i øjet, det er træls. Vi tager lige den her ned. Vi sætter det her ned i stedet for yh. Så havde vi vores partikulære løsning, som vi havde fundet frem til. Det var, jeg kan ikke mene at skrive plus, når det hedder minus 2x minus 1. Men alt det her skulle vi så gerne kunne indsætte i vores differentialligning og se, at det faktisk går op. Så det her bliver vores samlede løsning. Differentialligningen. Og jeg tror, vi har tiden til det. Og så lad os lige prøve at se, om vi kan tjekke, at resultatet rent faktisk stemmer. Så jeg bestemmer lige først y-mærke og får differentieret udtrykket heroppe. Differentierer e i minus 2 gange x. Der giver det minus 2 ned foran, så der har vi minus 2 a e i minus 2 x plus, og så har vi b gange det her, der har vi et tal, der kommer ned foran, så det er b gange e i x. Jeg dropper et tal, det er bare træls at skrive videre. Den her minus 2 gange x, det bliver bare til minus 2, og minus 1 differentieret, det giver 0, så den er vi helt af med. Så har vi et dobbeltmærke, hvor vi egentlig bare gentager det her. Den her faktor minus 2 ned foran, så der har vi 4 gange a i e i minus 2x plus b e i x, og minus 2 differentieret, det giver 0. Så nu har vi alt det her, vi skulle bruge. Og så mangler jeg vores oprindelige differentialligning. Det var den, der stod heroppe. Den skal jeg selvfølgelig lige have fulgt helt til dørs, og så sætte den ind hernede. Og så kan jeg prøve at sætte de forskellige udtryk ind i den her. Så vi har først y dobbeltmærke, altså 4 gange a gange e i minus 2x
plus b gange e i x'te. Så det var den her del. Så har vi plus y mærke, altså udtrykket herop. Så det bliver noget minus 2 gange a e i minus 2x plus b e i x'te. Så har jeg minus 2. Og så skal jeg sige minus 2, og så gange den samlede løsning herop, altså a gange e i minus 2x plus b e i x'te minus 2x minus 1. Og det hele her, det skal så blive lige med 4x. Og der er ret mange ting at holde styr på her, men lad os lige prøve at se, hvad vi kan få ud af det. Hvis vi starter med at se på alt, hvad der har med den her e i minus 2x at gøre. Så skriver jeg lige e i minus 2x her. Så er der den uden for en parentes, og så kan jeg følge alt ind, der har med det led at gøre. Først har vi 4 gange a. Det var ledet herop. Så har jeg noget her med minus 2a. Så e i minus 2x, der ryger ud foran. Og jeg har også det led hernede, der hedder a med minus 2 på. Så der bliver igen minus 2a ledet herud foran. Så kan jeg faktisk se, at alt det her, det bliver 0. Så det her led, det går i hvert fald ud, så det ser rigtig nok ud. Så kan vi prøve at se på det næste led her med e i x'te. Det optræder også tre forskellige steder. Så lad os prøve at se, hvordan det kommer til at opføre sig. Den her e i x'te, der har jeg b på den her plads. Jeg plus b fra pladsen herover. Så er minus 2 gange den her, så minus 2b. Og igen, så går der alt det her ud og bliver 0. Og det der så er tilbage, det tager vi lige her for sig selv. Det var minus 2. Og så havde vi minus 2 gange den her minus 2x. Så minus 2 gange minus 2x minus 1, sådan her. Og det her kan vi så se, om vi kan forsimple. Den første ligning, den bliver egentlig stort set væk. Plus minus 2, det giver bare minus 2. Så minus 2 gange minus 2x, det giver noget med plus 4x. Så minus 2 gange minus 1, det giver plus 2. Minus 2 plus 2, det går ud med hinanden, så er vi tilbage på 4x, som var det, der stod på højre siden af den oprindelige differentialligning. Altså, vi har vist, at den løsning, vi har fundet, rent faktisk går op. Så nu har jeg set, hvordan man kan løse sådan en andenordens inhomogen differentialligning med konstante koefficienter. Det er lidt omfangsrigt at give sig i kast med, men det kan lade sig gøre.